Hilsner. I denne video ser vi nærmere på miljøpåvirkningen af produktion og forbrug af korn. En fast bestanddel af vores daglige kost. På vores personlige sundhed og vores planet. Korn som hvede, ris, majs og byg kan have en betydelig og mangesidet indvirkning på miljøet. Ved du hvorfor? Årsagerne kan tilskrives dyrkningsmetoderne, der indebærer overudnyttelse af jorden, af de vandholdige ressourcer og af pesticiderne. Forarbejdningsmetoderne, der indebærer anvendelse af blandede korn, der kommer fra forskellige lande og det meste af tiden af lav kvalitet. Og emballage, der indebærer omfattende brug af plast til emballering af kornet. Pasta eller ris. Vi producerer eller forbruger kornprodukter. Skal vi vide, at det har konsekvenser for miljøet såvel som for vores helbred. Forurening er en af disse, og den er forårsaget af brug af pesticider og kemisk gødning. Vandudnyttelse til vanding af planter. Jorderosion og drivhusgasemissioner forårsaget af produktets produktions- og transportfaser. These represented are the steps of the grain production. This representation is useful to understand why it leads to environmental consequences. The first step is the soil preparation and the plowing. The second step is the field irrigation. The third step is the fertilization of the land. The fourth step is the harvest of the grains. The fifth step is the grain treatment and processing. The sixth step is the packaging for sale and distribution on the market and the transportation of the final product. At være opmærksom på sundhedsmæssige virkninger er afgørende. Pløjning forårsager jorderosion og frigiver kulstof, hvilket bidrager til drivhusgasser. Vanding kan nedbryde vandressourcer og bruge kemikalier, der fører til forurening. Kornbehandling med pesticider kan også forurene. Emballage genererer affald og kan forårsage forurening med mikroplast. Transport udleder drivhusgasser og forurenende stoffer. Vær altid opmærksom på disse konsekvenser, som kan have konsekvenser for sundheden og miljøet. Her er nogle bæredygtige alternativer til konventionel korndyrkning og produktionspraksis for at minimere miljøpåvirkningen. Brug af naturlig gødning som kompost. Gødning og grøn gødning, der kan give vigtige næringsstoffer til afgrøder uden miljørisici ved brug af kemisk gødning. Kompostering af organiske affaldsmaterialer, såsom afgrøderester, madrester og husdyrgødning. Rotationsafgrøder, der involverer at skifte de typer afgrøder, der dyrkes på et bestemt felt over tid. Hjælpe med at forhindre jordudtømning. Reducere skadedyrs og sygdomstryk og forbedre jordstruktur og frugtbarhed. Endelig hjælper vandbesparelse såsom drypvanding, mulching og regnvandshøstning med at optimere effektiviteten af vandforbruget. Minimere vandspild og afbøde miljøpåvirkningen af kunstvanding på lokale vandressourcer. Her er nogle globale konsekvenser af ikke bæredygtig kornproduktion. Konsekvenser for klimaændringer, da det bidrager til emissioner. Skovrydning og jordændringer. Konsekvenser for biodiversiteten, da det reducerer økosystemernes modstandsdygtighed. Konsekvenser for vandforsyningen, da det udtømmer ferskvandsressourcerne. Konsekvenser for jordforringelse, da det reducerer jordens produktivitet og frugtbarhed. Sociale konsekvenser såsom fødevareusikkerhed som sult og underernæring. Sociale uligheder, da det påvirker marginaliserede samfund og småbønder. For at finde en løsning er det vigtigt at skifte til bæredygtigt landbrug. Bevarelse af biodiversitet og brug af genanvendt materiale til emballage. Her er nogle tips til at reducere miljøpåvirkningen af kornforbrug. Vælg fuldkorn frem for raffinerede. Lokale og sæsonbestemte muligheder. Reducer affald. Støt bæredygtige mærker. Foretrækker bulk eller let emballeret. Kontroller portioner. Prøv alternativer. Dyrk dine egne. Kompostrester. Fremme bæredygtighed. Disse handlinger kan minimere kornforbrugets miljøpåvirkning. Her er nogle takeaways for at opsummere, hvad der diskuteret tidligere. Forurening af landbrugsfødevaresektoren, navnlig korn, skader miljøet, luften, vandet, jorden, biodiversiteten og menneskers sundhed. Hovedårsagerne kan tilskrives intensiv og uhensigtsmæssig dyrkningspraksis, pesticid- og gødningsbrug, jorderosion og drivhusgasemissioner som følge af industriel forarbejdning samt plastemballage og transport.
Så afslutningsvis er det vigtigt at vedtage bæredygtige metoder såsom afgrøderotation, intercropping og økologisk landbrug. Implementere vandbesparende vandingsteknikker og tilskynde til ansvarlige forbrugsvaner.